apocalypse. Hey, løjse, velkommen tilbage igen til noget mere Throwback Thursday. Jeg tror, jeg vil... Ja, tilbage, hygge, torsdag, tilbagevindende. Ja, glem det, hvad jeg siger. Jeg prøver bare. Men velkommen i hvert fald til noget mere klassisk spil, og den her gang stadigvæk Battlefield 4, fordi jeg skal være ærlig, jeg har savnet det her spil så meget, og savnet at spille det så meget. Jeg spiller rigtig meget igennem tiden, også Battlefield 3 og Battlefield Bad Company 2, og mange Battlefield titler. Jeg har ikke spillet det nye Battlefield 5 dog, så jeg ved ikke helt rigtig, hvordan jeg kan sammenligne spillet med det. Men det er heller ikke meningen med det her egentlig. Det er bare meningen for at sådan have lidt sjov med nogle lidt ældre titler, lidt gode gamle titler igen, ikke, kan man sige. Jeg tror ikke, jeg var herovre. Ej, det var tæt på. Nå. Vi prøver da bare igen, skal der ikke være det. Men spørgsmålet om, jeg skal være lidt anden klasse her, jeg ved det ikke helt rigtigt. Jeg plejer nogle gange at køre supportklassen M249. Ja, kan jo godt. Behøves nok ikke at køre med morter. Ammo pack. Når vi har ammo boksen, så behøves vi ikke køre med ammo packen. Ja, vi tager klemmeren. Ja, selvfølgelig, vi starter ude i det kolde. I've spotted a hostile machine gunner due west of your position. Ja, det må så. Oh, look at this.
Napoli. Pusher. Push nu, push nu, push nu. Snige lidt med det. Men hold op, man, hvor er det langt siden jeg spillede her. Det er så fedt. Jeg håber, I så den sidste video, jeg lavede med Battlefield 4 her. Fantastisk. Det er en af de bedre og sjovere. Jeg synes, der er ikke sted. I mine øjne. Nu skal vi lige helt langt til at prøve, hvad jeg ender her. Jeg har fornemmelsen, at de er prøver at pushe. Endet. Hvad sker der her, mand? Ach, du, der vimmer en krig, der foregår her. Hold da magle, mand.
saving this. Here's your ammo. Let me help you. Det nytter ikke noget at rappe mig, der ikke er rykker. Vi tager den, og vi havde det under med. Og den der, så kunne vi tage jer på sådan hjem igen. Jeg tror ikke, jeg får en granat hul. Nej. Jeg er uovervældig. Ja, det kunne jeg så mærke for dig, du var. Let me patch you up. Here, pick up these rounds.
overleve. Vi er tabt igen. Godt så. Jeg håber, I nød det her. Ligeså meget som jeg gjorde. Det var intens, det var vildt, det var sindssygt. Det er lang tid siden, det har haft det så sjovt med skydespil næsten. Så del, like, subscribe, som I har lyst. Og så vil jeg smække flere af de her, kan man sige, ugenlige tilbageblik på nogle lidt ældre titler, for eksempel, frem. Som man kan se, jeg er ikke særlig god med KD. Jeg er pænt nederen. Jeg er også nede på den 15. plads, men sådan det er jo. Men jeg håber som sagt, I kunne lide det her. Så igen, del, like, subscribe. Smid en kommentar. Tryk på notifikationsklokken. Og så kan jeg kun sige, jamen vi ses derude. Vi ses i fremtiden. Det bliver fedt.